Tak skal I have. Jamen, nu sidder jeg sammen med Gita og Finn, og velkommen til dig. Tak skal du have, Per. Hvordan fik du interessen for at spille musik? Det er mange år siden jo. Min lillebror han spiller også rigtig meget musik, og vi startede jo begge to med at gå til noget guitarspil, da vi var der 10-11 år. Og jeg har så, det har så hængt ved med mit guitarspil. Min lillebror han gik så til over til harmonika og siden til keyboard. Så han spiller stadigvæk lige så meget, som jeg gør. Så det er helt tilbage fra den tid her. Hvorfor spiller I ikke sammen så? Det har vi også gjort i mange år. Vi har spillet både i orkester, og vi har spillet i duo. Du har garanteret måske hørt om ham før, fordi når han spiller ude, så kalder han sig for Dana Blue. Det er min lillebror, Claus hedder han. Men vi har spillet meget sammen før. Er det din? Dansk udgaven, som hedder Det er dit navn i Candys udgaven. I know.